I den her video der vil jeg vise, hvordan vi kan snyde os til at sy en helt almindelig italiensk aflukning, selvom vi sidder med sådan en dobbeltrib her, som jo er 2 ret og 2 vrang. Jeg har lavet en prøve her, hvor jeg har min omgangsstart her, og min omgangsstart hedder 2 ret. Og hvis nu du sidder med en opskrift, hvor omgangsstarten ikke ligger her ved de 2 ret, men for eksempel så sidder du med en opskrift, hvor at den ligger imellem 2 vrangmasker, så vil du sende mig en mail og sige, Kimi, hvordan skal jeg så starte? Så skal du altså bare gøre det, at du lige flytter din omgangsstart, så her hvor den ligger mellem 2 vrang, så strikker jeg bare lige en vrang, og kalder nu det her for min omgangsstart. Og inden jeg går i gang med at sy sådan en aflukning her, så plejer jeg altid at strikke 2 pinde dobbeltstrik, og det skal vi i særdeleshed gøre nu her, fordi det er her, hvor vi snyder. Og når vi strikker dem så på den første omgang, så strikker jeg alle mine retmasker og flytter mine vrangmasker med garnet foran arbejdet. Og bagefter så strikker jeg en omgang, hvor at jeg flytter mine retmasker med garnet bag arbejdet og strikker mine vrangmasker. Og her på den første af de her 2 omgange dobbeltstrik, det er altså her, hvor jeg snyder. Og jeg snyder således, at mine masker kommer til at ligge, i stedet for at lægge 2 ret, 2 vrang, så kommer de til at lægge 1 ret, 1 vrang, ligesom en almindelig rib. Så allerførst, så strikker jeg en ret, for jeg vil gerne have 1 ret, 1 vrang, 1 ret, 1 vrang. Så strikker jeg en ret, og så ligger der en retmaske og en vrangmaske. Så dem vil jeg gerne have byttet rundt på. Og det gør jeg ved at tage fat i masken, ligesom når man strikker drejet vrang, og det gør man altså i det bagerste maskeled heromme, og der går man ind i masken herfra, således at pindespidserne kommer ud det samme sted. Så når jeg skal bytte rundt på 2 masker, så skal jeg altså ind i 2 masker, sådan der, så løfter jeg dem bare af, og sætter dem tilbage på den venstre pind, så der nu er byttet rundt på dem. Så nu sidder der altså en vrang og en ret. Og vrang skal løftes af med garnet foran arbejdet. Ret skal strikkes. Så sidder der en vrang, der skal løftes af med garnet foran arbejdet. Så sidder der en ret. Og så har vi problemet igen med en ret ved siden af en ret. Så der går vi igen ind her. Skal jeg lige vende rundt og se, om I kan se, hvad jeg laver. Og ind i 2 masker her. Sådan der. Som jeg løfter af. Og sætter tilbage på venstre pind, sådan at de nu har byttet plads. Så jeg har lige strikket en ret her. Løfter vrang løst af med garnet foran arbejdet. Strikker min ret. Så ligger der en vrang, som jeg løfter af med garnet foran arbejdet. Strikker en ret. Og så har vi problemet igen med 2 ret ved siden af hinanden. Så jeg går ind her og løfter dem af, så de bytter plads, og sætter dem tilbage på min venstre pind. Så det er altså hver gang, at vi har de her 2 retmasker her ved siden af hinanden, at vi lige skal have byttet rundt på 2 masker. Men nu vil jeg fortsætte her omgangen ud, og så skal vi lave en omgang, hvor at vi strikker vores vrangmasker og flytter vores retmasker. Så er jeg næsten færdig med den her første omgang dobbeltstrik, hvor at vi fik byttet rundt på alle maskerne. Så nu sidder vores masker altså en ret, en vrang til den næste omgang her, hvor vi skal flytte vores retmasker med garnet bag arbejdet og strikke vores vrangmasker. Så jeg tager lige en omgang her, hvor jeg flytter retmaskerne med garnet bag arbejdet og strikker mine vrangmasker. Så blev jeg færdig med begge pinde dobbeltstrik, det vil sige at alle masker er nu strikket en gang, og mine masker ligger faktisk en ret, en vrang, så jeg kan bare gå i gang med at sy min italienske aflukning fuldstændig som jeg plejer. Nu har jeg lige lukket et par masker af her, så I kan se, hvordan det kommer til at se ud, når vi nu har lavet det her bytten rundt på masker her.